de der rygter om, at jeg vil lave stage diving kun iført penisfodral, de er altså voldsomt overdrevne. Det er sådan, at på det tidspunkt, hvor jeg hørte om det her arrangement, så tænkte jeg, at jeg kunne godt lave et eller andet om Ny Guinea, og jeg vil egentlig også gerne lave noget om hajer, fordi begge ting brænder jeg faktisk for. Og så tænkte jeg, at der er så lang tid til, så jeg skal nok finde en udvej. Jeg finder på en eller anden måde en kobling mellem hajer og penisfodral, og hvor svært kan det være? Og det arbejdede jeg så på ret lang tid. Jeg tænkte umiddelbart, de her folk, angående udkants Danmark, så er det her jo udkantsverden. Det er det indre Ny Guinea, og de her folk, de er jo ret truet af forskellige ting udefra. Og så tænkte jeg, det har jeg også, og de er også fascinerende. Og oplevelsen af at komme rigtig, rigtig tæt på toppen af fødekæden, det er jo virkelig noget, der rykker. Det er sådan noget, man kan huske bagefter. Og på trods af, at det ser dramatisk ud, så er det meget, meget svært at blive bidt af en haj. Det er faktisk meget nemmere at vinde i lotto. Og billedet, I ser her bagved, det er, altså hajen er i gang med at blive fodret, andet er der ikke i det, og man har så en ringbrynje på, for ikke at blive tykket på. Men grundlæggende, så er det ikke særlig svært overhovedet. Det svære for hajerne, fordi de har det med at blive fisket op, det er kolossale mængder, der bliver fisket rundt omkring på kloden. Så tænker jeg, det måtte være koblingen. Og så tænker jeg sådan lidt videre, og dog kan man underholde i 5 minutter om det. Og så tænker jeg, noget med udvikling måske. Udvikling og afvikling. Læg mærke til, at en af dem har et ur på. Det tænker jeg, det var meget sigende for historien. At der sker altså noget. Flere og flere mennesker render rundt i korpebukser, og færre render rundt i penisfodraler. Og så tænker jeg, nej, måske handler det i virkeligheden om, at verden bliver mere enkel og fattigere, fordi netop hajerne ryger, og penisfodralerne ryger, og det hele. Altså, inden vi ser os om, så kan man ikke se forskel på, om vi er Steve Jobs, eller om vi er en kineser, eller folk fra det indre Ny Guinea. Og pludselig slog det mig, at løsningen på det hele, det er jo det her med optimisme. At jeg har en evne til at sige ja til alt muligt, fordi jeg tror grundlæggende, at det bliver smadret godt. Og så tænker jeg, det er jo her mønstret er, at folk siger jo ja rundt omkring, gudskelov, stadigvæk. For eksempel har min kone, som er på billedet her, sagt ja til at komme med til Ny Guinea og møde en masse forskellige mennesker. Og de sagde ja til at huse os og give os mad og slagte grise og alt muligt andet. Og jeg sagde ja til at få børn, selvom jeg ikke rigtig vidste, hvad det var. Jeg havde kun passet andres. Og så slog det mig pludselig, at det her, det er jo ren magi. Evnen til at kunne sige ja. Det kan være super svært, og det kan være meget, meget farligt. Men grundlæggende, så skal vi jo gøre det noget mere. Tænk, hvor mange, jeg vil lige vil sige, kønssygdomme og vabler og alt muligt andet, man kan få ud af at sige ja. Men grundlæggende, så kommer der også nogle rigtig sjove ting ud af det. Og det er jo det, vi skal holde fast i. Og hvis man spørger specielt mandlige chauffører, om de kører godt, så siger de alle sammen ja. Fordi de fylder optimisme og tror, at de tilhører de 20%, der er allerbedst. Altså gaven til vejene. Så det er jo ikke kun ubetinget positivt det her med at sige ja til det hele. Men prøv at tage ham her, det at pludselig sige, jeg kunne godt tænke mig at flyve højt. Det er jo det, som nogle mennesker gør hele tiden. Selvom det der ser fuldstændig hjernedødt ud, så er der også nogen, der gør det hele tiden. Og grundlæggende, jamen man får nogle skrammer, hister her. Og jeg har også forskellige mærkelige steder på kroppen. Jeg har også flækket penisfodral. Men det faldt altså ned fra skabet. Men i alt fald, Yuri Gagarin, som er en klassiker, tænk, hvis han havde sagt nej, så havde han ikke været med her i aften. Han var den første mand i rummet. Tænk, hvis han havde sagt, jeg tror ikke rigtigt, jeg har lyst til en chimpanse, det er testet på. Jeg tror hellere, jeg vil hjem. Og måske, hvis vi virkelig fører det stort ud, så er det en af forklaringerne til, at menneskeheden overhovedet kunne forlade Afrika. Det er jo fordi, der var nogen, der sagde, jeg kunne godt tænke mig at komme lidt længere væk. Og nu har vi befolket hele kloden, så det er måske i virkeligheden på et eller andet punkt kilden til vores succes. Så den svære balance mellem at undgå for mange ar og stadigvæk tore at sige ja, den balancegang, den kan man arbejde på et helt liv. Men grundlæggende, gå ud og sige ja i morgen. Sige jeres kærester, jeres børn, jeres papegøjer, hvad det nu måtte være. Bare kom i gang, der er intet galt i det overhovedet. Jeg skulle have på en penisfodral med, selvfølgelig. På den indonesiske national, der har lige været noget med Indonesien, der sætter de små flag på, og så står de og vrikker sådan her. Så grundlæggende, I skal bare sige ja. Så.